1-3. Jeg siger velkommen til third row, og så siger du, vi er taget til VM. Ja. Velkommen til third row. Vi er taget til Bogense. Det er verdensmesterskaberne i cykelcross. Ja, det er 2019. Endelig står vi her efter 2 års venten. Og ja, der er god stemning hernede. Og ja, det er fredag. Og jamen, vi har bare været rundt og kigge lidt og interviewe lidt af et par rytter. Og lige været rundt og kigge lidt på ruten, så vi er klar til i morgen. Vi har kun snakket med piger i dag, det kan vi lige skal sige. Og så har vi lavet den på fredagen, altså. Jamen, det er rigtigt. Så jamen, kig med her, altså. Vi står her med Signe Koch, som har fået wildcard her til VM. Signe, hvad er første indtryk af ruten? Det går rigtig meget fladt lige ud, og det er hårdt, der skal trædes til. Og god vind i dag, også når man lige kommer på modvindstykkerne, så er den rigtig fedtet i overfladen. Så i de her 180 graders sving, der skal man virkelig holde tungen lige i munden. Er det en rute, der ligger godt til dig? Det tror jeg måske nok, det er, ja. Fordi jeg lige er lidt højere og tungere end de fleste andre, så det er til min fordel, at der ikke er så mange højdemeter. Og så løber jeg rimelig stærkt op ad bakkerne. Måske ikke i forhold til andre i det her selskab, men ja. Du er kommet med på et wildcard. Det var det lidt lang tid om. Hvad skete der? Jamen, altså jeg vidste lidt før, DTU fik meldt ud, men ja, jeg tror, landstræneren havde fået øje på mig efter min bronzemedalje til DM, og så blev jeg ringet op og spurgt, om jeg ville køre. Så sagde jeg, det vil jeg gerne lige tænke over. Og så tænkte jeg lidt over det, og så tænkte jeg, at det var en mulighed, man ikke kunne sige nej til her på hjemmebane, og det bliver en fed oplevelse. Ja, og du siger dig selv hjemmebane og VM. Hvordan er følelsen, når man kører rundt derude og ved, at i morgen der går det løs, og der er ja, en masse, der bare hæver på dig, fordi du kører i landsholdsdragt? Ja, det er ret vildt. Man kan også mærke det allerede nu, når vi kører rundt ned i byen og har tøjet på. Det er ja, vild følelse, at de fleste de ser ud til at hæppe på en. Så det bliver meget godt at vide. Jeg håber, det giver lidt ekstra superkræfter til benene, fordi det får vi brug for. Og stemningen generelt i den danske lejr, hvordan synes du, den er? Der er totalt god stemning, vil jeg sige. De har taget imod mig med åbne arme, og ja, virkelig fedt at føle sådan sammenholdet, og ja, godt humør hele vejen rundt, og man hjælper hinanden, og ja. I er ikke så mange piger med, for I bliver I opvartet lidt ekstra af de mange drenge, der nu er der? Ja, det kan man måske godt sige. Der er masser af kærlighed, der bliver delt ud der, ja. Fedt. Jamen, alt held og lykke til dig, og vi glæder os bare sindssygt meget til at hæppe. Tusind tak. Jeg glæder mig også til at køre, tror jeg. Måske miste det overstået. Jamen, vi har været rundt og kigge lidt på ruten i dag. Der er kommet lidt flere opkørelser af ramper heromme på på de forskellige off-camper, der hvor der faktisk eneste sted, hvor der er højdemeter. Og så en lille bonusting, det er, at de har lavet ramper henover der, hvor publikum så kan kunne. Det gør flowet af tilskuere lidt nemmere, tror jeg. Ja, jeg synes at bare, at ruten virker egentlig federe i år, netop på grund af, at den er til at køre, virker det så, med de dels flyoversen, men også podierne op til skrænten. Ja, men det virker jo som om, de har lyttet lidt på, hvad der skete sidste gang, og så har de prøvet at tune det lidt. Og så er der selvfølgelig alt det flade inden og efter skrænterne, som jo bare er flat, og så fuld fart på, ligner det. Ja, og når man ruten er så en ting, men jeg synes også, at alt det udenomkring her faktisk har fået et nyk op. Ja, som I lige kan se lige om lidt, så er der en pomfritanmeldelse, og allerede det, at man kan komme i nærheden af en god pomfritter med det samme, det er jo rart. Nu
har vi fundet det vigtigste af alt her til VM, og vi har fundet to erfarne herrer inde på pomfritområdet til at anmelde pomfritterne her fra Superbrusen i Søndersø. Umiddelbart ser det rigtig godt ud, men lad os lige høre, hvad de siger. Det er Mikkel, Pag og Jørgen. Hvad siger du til det? Jeg har ikke tid, jeg spiser. Ja. Og Jørgen? Det er virkelig gode. Vi er meget, meget tæt på belgisk original cross, som jo virkelig er en specialitet. Og det er sådan, det skal være til cykelkross. Det eneste, vi lige mangler pt, det er øl, men det finder vi nok et andet sted. Hvad siger du, Mikkel? Ja, jamen, jeg synes også, det er gode. Min personlige mening er, at fritter må ikke få for lidt. Og det her, de har ikke fået, de er rigtig gode. Og majoen, den er faktisk også rigtig god. Det er ikke altid, man kan få god majo herhjemme. Men indtil videre rigtig godt. Og hvordan er ketchupen herovre, Jørgen? Ketchupen er virkelig fremragende. Den koordinerer godt med pomfritterne, som komplementerer dem ekstremt godt. Så det kan på det varmeste anbefales. Så der er kun at komme til cykelkross og få nogle pomfritter. Og så kan man også se, at der er nogen, der farer for vildt rundt på deres cykler i mellemtiden. Det er rigtigt. Hvis man så går dybere ind i det i pomfritten her, så er der nogle noter af nødkerner, og jeg fornemmer lidt hav. Ja. Havsalt måske? Havsalt måske, ja. Det kunne godt være kommet. Ja. Hvis ikke for andet, så kan man tage hertil og spise nogle fritter. Ja. Også. Det er i hvert fald det er et godt setup, der er herovre. Ja. Når vi anmelder pomfritter her i Third Row Regi, så plejer vi at give dem en vurdering fra 1 til 5, hvor 5 er det bedste. Og nu har I smagt lidt på det. Hvor er vi henne på skalaen? Jeg vil godt give en 4. Det vil jeg gerne. Jeg vil godt give 4,5, men det er nu også fordi, der mangler øl. Ellers kunne de godt snige sig op på en 5'er. Og hvorfor rammer vi en 4 herovre? Jamen... Hvad mangler? Altså i betragtning af, at de er lige blevet klar til at lave fritter herinde. Vi stod og ventede på, at de var klar med første portion. Og i første hug, der er det sgu gode fritter at lave de her, de kan jo blive endnu bedre. De kan få endnu mere, skal man sige, i frityren, og blive endnu mere crunchy. Men i første hug, der er det sgu rigtig godt det her, det vil jeg sige. Vi siger tak til vores to pomfrit-anmeldere her fra Bogense. Hvis du ikke ved, hvorfor du skal komme i morgen, så er her en meget god grund. Der er gode pomfritter. Der er henholdsvis anmeldelser på 4 og 4,5. Og så lige med en bælte skyld til, som vi forhåbentlig finder et andet sted, så tror jeg, den er hjemme. Vores forventninger til i morgen? En masse fed stemning. Jeg tror... jeg ved ikke. Min take det er, at jeg går ikke så meget op i, hvem der vinder. Jeg tror mere, at det bliver at se en masse fede cykelløb og få noget spænding. Det synes jeg, det er det, jeg vender mest på. Altså, nu skal jeg lige afsløre noget, men altså, eliteløbet for herrerne, det er jo højst sandsynligt ikke særlig meget spænding. Det kan være, det bliver. Umiddelbart, hvis der er en, der kører godt, så er det afgjort på forhånd nærmest. Men de andre løb, der er sådan lidt mere åbent, og der har været lidt mere battle hen over sæsonen. Så det tror jeg da helt klart, at det bliver det, der for mig bliver sjovest at få noget spænding ud af det. Og så opleve stemningen med endnu flere mennesker, end vi havde til World Cup, hvor der også var mange, men der kan godt være dobbelt så mange, måske tre gange så mange. Så det tror jeg, det bliver nok det, der bliver fedt for mig. Vi har jo også nogle helt nye juniorer, som ikke har prøvet at køre VM før, og ja, Svend Neises søn, Tibau, er jo med, og det bliver fedt at se ham, hvordan han kan præstere. Og det bliver fedt at se kvinderne. Der er jo nærmest stadig 10 forskellige kvinder, der kan vinde det her VM. Marianne Vos og Sanne Kant er måske stadig store favoritter, men Anne-Marie Wurst og nogle af de andre, som har gjort det godt til nogle af de andre løb. Denise fra Belgien også, som ja, lige pludselig kommer ind for højre og vinder World Cups. Og ja, det bliver spændende. Og igen, herrene, uge 23, Pitcock og Elisabeth er nok favoritter. Men der kan jo ske noget, man kan jo få defekt, og ja, det bliver bare spændende, og jeg glæder mig også bare til en god stemning hernede. Det, VM, det er altid noget specielt. Vi har fundet Victoria Schmidt, Knudsen, og Victoria, ja. Så er vi kommet til Bogen til VM. Det er vi, det er fedt, så fedt. Hvordan er stemningen hernede, synes du? Den er mega fed. Der er jo folk fra hele verden. Det er super fedt at køre på ruten og høre både engelsk, fransk, tysk, spansk. Og der er super fed stemning. Ja.
Har du mødt nogle af de store cross-stjerner hernede? Ja, de kører jo. Man ser dem en gang imellem lige komme kørende forbi, eller man selv kører forbi dem. De er her, men det er jo ikke sådan, at man går rundt og vader i dem. Du er jo kommet lige ind for sidelinjen og er blevet en af de rigtig hurtige cross. Hvorfor har vi ikke set dig i crossen før? Jamen, jeg har ikke rigtig kørt på cykel før. Jeg startede med at køre på cykel for, hvad er det, 2 år siden. Og så sidste år, der kørte jeg bare lidt for sjov. Og så er det første i år, at det er eskaleret. Og så tror jeg bare, at når man først får smag for det, så går det hurtigt. Så begynder man at træne mere. Mere motiveret, og så går det bare hurtigt, ja. Og ja, kun 2 år, så det går da egentlig meget godt med at køre på cyklen, må man sige. Ja, det går super fint. Jeg er glad, og jeg er super tilfreds for min udvikling. Jeg glæder mig til den her sæson, der kommer nu på mountainbike også. Men er også super, super tilfreds for cross-sæsonen i år, og kan kun se frem til næste år, hvor jeg tror, jeg går lidt mere fra start af all in på cross også. Og hvordan er følelsen hernede i Bogense med dig? Føler du dig godt tilpas? Jamen, det er jo første VM, og selvfølgelig er det på hjemmebane, og der er en masse danskere hernede, som er her. Selvfølgelig er der en masse, hvad kan man sige, spænding omkring, at nu er man dansker, og man håber, at man præsterer godt. Men når alt kommer til alt, så er det jo en individuel præstation, og det er jo ikke så meget med resultat at gøre. Det er bare, hvordan jeg kommer til at føle. Så jeg håber, at i morgen, at når jeg har kørt, at jeg har en god følelse i maven, og jeg har lyst til at gøre det igen næste år, og blive ved. Og jeg kan jo kun gøre det så godt, som jeg kan. Og jeg har ikke nogen forventninger om, at jeg skal være på podiet. Jeg har bare en forventning om, at jeg kører et godt og stabilt løb for mig selv. Og klare det så godt, som jeg kan. Og selvfølgelig køre så hurtigt, som jeg overhovedet kan. Og give det det sidste crossløb i år. Så den skal bare have alt, hvad den kan trække. Ja. Fedt. Vi snakkede lige kort med Signe Kok også, og I er jo ikke så mange piger i danskelejren, men hun siger, at drengene er søde mod at sørge for jer. De er så søde. Nu har jeg været med en del gange, og drengene er altid super søde, og de tager godt imod os, og de lader os også være piger. De giver os også plads til at være os, så det er aldrig noget med, at vi føler, at vi bliver hønsegård eller noget. De tager rigtig godt imod os og er rigtig søde ved os, ja. Super. Jamen, vi glæder os til at have på dig i morgen, og håber, at der kommer en masse andre danskere, så alt muligt held og lykke herfra. Jamen, tusind tak, og jeg glæder mig til at høre alle danskere heppe. Det bliver jo helt nyt at høre danske råb. Det er vi ikke vant til, det plejer at være hollænder, tysker og belgier. Så det bliver super fedt at køre på ruten og høre en masse danskere, familie og venner og hvem der ellers er kommet. Så ja, jeg kan kun opfordre at komme og se det, ja. Og så synes jeg ikke, at jeg får glemt, at vi skal se, at der kommer jo en masse danskere rytter. Der kommer en masse danske tilskuere, og de ved godt, hvem de skal hjælpe på. Og mærke, hvordan at, det er at give rytter på hjemmebane opbakning, og hvordan at de kan blive helt høje af det. Det glæder mig sgu også til at se, at, at forhåbentlig at alle tilskuerne kommer med til at bære dem frem og få en smil på læben, og synes, det her det er faktisk det, de skal kæmpe for. Og så lige give den der, du ved, det ekstra nyk, fordi man er på hjemmebane, og fordi man bliver hævet på hele vejen rundt, og alle råber ens navn, jo. Det glæder mig til. Og som Signe også sagde i interviewet, da vi snakkede med hende om, at det giver noget ekstra fart i benene, når der bliver jublet på en og hævet på en, og allerede nu, da hun har kørt rundt og varmet op, bliver der hævet på en, og det gør jo noget, når danskerne ser de røde-hvide trøjer, og det må også bare være en speciel følelse at køre i dragten, og ja, bare det at komme herned, synes jeg, det giver lidt hurtigere hjertebanken, og lidt gåsehud, fordi det er bare altid fedt til de her setup, når det er lidt større, end vi er vant til. Og jeg synes så bare, at nu er vi gået rundt på ruten, og så selvfølgelig spejder man efter rytterne, men lige snart man ser en Dannebrogstrøje, så er der lidt mere, yes, det ser fandme fedt ud, og det er sgu derfor, vi kommer og bakker om det hele, ikke? Selvfølgelig vil vi gerne se et VM, men når det så er på hjemmebane og danske rytter, så det bliver bare endnu, det er bare endnu federe. Jeg håber alle dem, som når at se den video her, og som kommer i morgen og i overmorgen, at de bare hæber røven ud af bukserne på alle de danske rytter, så de får den fedeste oplevelse. For det tror jeg, det handler om her. Jeg ved godt, at vi skal ikke snakke resultater og sådan noget, fordi det bliver nok ikke podiepladser, vi kommer til at køre om, men,
men de skal bare have den fedeste oplevelse nogensinde. Altså, der kan jo gå 20 år igen, inden vi får et VM på dansk grund, så hvorfor skal de ikke have den bedste oplevelse nogensinde? Og vores mål med det her VM, det er også lidt at prøve at tage med hvad i kulisserne, hvad der sker de forskellige steder nu. Vi vil prøve at fange lidt stemning af rytterne bagved, og så få lidt anden vinkel end bare, at du er kommet i mål, og du er træt, og du har kørt alt, hvad du kunne, og det var mudret, og det var glat, og så fik jeg en defekt der, og så fik jeg en defekt der. Eller det gik skide godt, og jeg kørte bare røven ud af bukserne. Måske også lidt bagom, hvordan er det egentlig at være rytter til sådan et verdensmesterskab, og hvad er en lille smule forberedelserne og tankerne bagved. Altså, det kunne være super fedt at få. Og måske får vi en snak med Thomas Nørup og Henrik Stærke, som skal kommentere løbende her i disse dage. Men ja, vi ser, hvad sker. Ja. Jamen, se med, og så ses vi i løbet af weekenden. Ja, og hvis I ser os herude, så vær ikke blege for at komme hen og sige hej og give en krammer eller en high five. Det er altid fedt at høre på og møde dem, der ser med. Det er jeres skyld, vi gør det her. Så ja, vi ses. Hey, over and out. Det gør.